Hej CSGO Danmark. Jeg tænkte faktisk lige, at jeg vil lige vise jer måske lidt nyt fra CS2 af. Det er ikke noget, der er udkommet endnu, men det kommer. Jeg har fundet ud af, hvordan man decompiler de her arbejdsfiler til selve UI'en inde i spillet. Og så kan jeg gå ind og redigere koden. Jeg kan kode noget af det om, og altså basically så kan jeg kode det hele om, ikke? Men der er nogle ting, jeg har ændret herinde, og det er den der hedder Watch, du ved, hvor du kan gå ind og se din spillede kampe, og se den nye, kommende demo-viewer. Og det har jeg sådan set egentlig gjort. Og så har jeg compilet igen, jeg har fundet ud af, at hvis man bruger Half-Life Alyx's workshop tool, så kan du faktisk ændre din decompiled Valve XML-fil, som så bliver til en XML-fil. Så kan du gå ind og rette i koden, så kan du, det man kalder for recompile, altså lave den tilbage til en Valve-fil igen. Og det har jeg gjort og importeret og loadet det op inde i det nye Counter-Strike 2. Så jeg tænkte lige, jeg vil egentlig bare lige give en demo af, hvordan det ser ud. Så hvis vi er herinde, så har jeg en enkelt ting også mere. Det er, at der er både workshop maps, og der er den her community server herinde. Lige nu der er der ikke nogen server, så man kan ikke rigtig load den skide op herinde. Og så har vi den her watch tab, som så ser sådan her ud. Du kan se, det her det er gamle Counter-Strike Global Offensive demoer. Og der er ikonet sådan her, og så har du Premiere ser sådan her ud, og jeg tror også, at når det er, at man kan spille competitive, altså i realiteten, så kunne jeg godt lukke den her op, og så prøve at queue for en competitive. Jeg ved bare ikke, om jeg vil få nogen, udover folk, der har adgang til at spille det. Men hvis vi går ind i den her, så kan I se, at jeg har hentet demoen, og så kan jeg lige prøve at trykke play, så kan vi se det. Det ser så sådan her ud. Og når man trykker Shift F2, så kommer menuen op ned i bunden, hvor du har runderne. Du kan gå 15 sekunder længere frem, skrubber ned i tid, og du ved, noget der bare er så dejligt, det er den her, du ved, når du kører henad, når du skifter mellem runder og sådan noget, ikke? Der er ikke den der lag og sådan noget bare på den anden. Det var fandme rædselsfuldt at se en demo med. Men i hvert fald så er det sådan her, det fungerer. Så er der ikke så meget i det. Man kan stadig køre free mode selvfølgelig. Ja. Yes. Det var egentlig bare lige det.